Velkommen. Og 13. ja, med mig. Med Kaos Liv. Nå, ja. Og Perteboy. Ja, det havde jeg så nok regnet ud, hvis jeg siger det. Læg. Kæmpe læg. Og easy, det er den normale. Det er den nemmeste. Den gider vi ikke spille. Normal, den er okay. Men hard. Det er lige for os. Og ja, jeg har et par landskab her. Læg. Men vi skal spille den her. Skal vi spille med snydekode eller ikke? Snydekode. Har du overhovedet den? Money mod. Nej, det har jeg ikke. Jo, det har jeg. Har du eller har du ikke? Det har jeg. Okay, så tager vi lige den på. Tror jeg. Sådan, ja, det vil vi håbe. Altså, hvad hedder den ting? Ja, hvad tror du? Ja, okay. Det er sædvanligt i går. Okay. Og vi er lige varmet op. Vi har lige været inde og spille lidt. Ja, sammen med en af vores venner. Ja. Kom nu ind med her. Ja, hvad? You don't have... Nå, Per, jeg har ikke mods. Ja. Så går... Skal vi spille med snyd alligevel, eller uden snyd? Ja, med snyd. Okay, så går jeg bare lige ind og tager de der mods ting. Dårlig start. Ej, det er måske lidt underligt, fordi jeg har nemlig ikke spillet... Jeg er ikke lige så nørd til Farming Simulator som Per. Ja. Og jeg er næsten lige for... Ej, det er cirka et år siden, halvt år siden, jeg har fået Farming, så jeg har ikke de fleste mods.